Se der, det tørklæde, jeg tryllede frem. Ja, tak for det. Skal vi lige se en gang. Kan du så ikke få den? Må jeg gerne få den, fordi jeg tryllede den frem? Jeg er frivillig. Næste nummer, det er nummer nummer 7, det kommer nu. Yes! Og til nummer 7, der skal jeg bruge en frivillig. Ja, nu bare jeg op, Mathilde. Mathilde, du ved godt, hvad showbiz det betyder godt. Gå du bare i gang. Vi bukker. Du stiller dig herovre. Så skal du lige holde en af mine tallerkener og passe på, det er ægte kinesisk porcelæn. Det er ikke fordi, vi går i stykker, det er mere. Noget med gulv, der gør. Lige et øjeblik. 3,5. Sådan. Du skal lige have knækket nummer 3 over lidt. Fordi du sagde 3,5. Sådan, 3,5. Udmærket. Så du bare se 1. Vi kan Du smider med din Nej, til der. Og 2. Mathilde smider tallerkenerne. Sådan, hvis du giver mig en af gangen lige om lidt, så du må godt starte med den ene. Så fortsætter du med den anden. Du vil tage den op, og så Lige om lidt, så er der pause. Og ryger du? Jeg er frivillig. det bliver lidt varmt, ikke? Så skulle du også lige ryge en smøger. Det var da lidt Mathilde, må man ryge i dit hus? Må man ikke det? Nej, Jeg har også hørt, det er ret usundt. det var da for dårligt, at du med smøger. Det var det, jeg lavede. Ja, så laver vi lige sådan en lille hul her. Hvad sker der så? Ja, Gør det ondt? det sørger ikke så godt. Ved I hvad? Hvis man skal holde med at ryge også, Du brænder så er der en nem måde at gøre det på. 1, 2, 3. Sådan væk. Men jeg kan godt Ja, tak. I må nok starte.
klar til den næste. Så kan du lidt en til hver. Jeg er frivillig. Det er dernede. Nej, det må du undskylde, Mathilde. Det er en forkert aften, det der. Vi bliver så rigtig forskrækket. Jeg er så frivillig. Nu skal jeg gøre det. Nej. Kender jeg godt det der med slangetæmmer? Jeg får den til at stå lige op i luften. Ja. Så kommer der næste nummer. Og der Og det næste nummer. Hey, har du flere? Det er nummer 8. Det er nummer ballon. Og nummer 8, der skal jeg bruge ballon. Jeg vil lige starte med at sige, alle jer, som har klappet højt og siddet pænt, I skal nok få en til allersidst. Når jeg har været udenfor og lavet et sindssygt farligt nummer med de brændende faklader. Det er vigtigt, når man skal arbejde med balloner, at man lige strækker dem rigtig godt først. Så kan vi lige have det der. Så strækker vi ballonen. Prøv lige igen. Så strækker vi ballonen væk. Lige et øjeblik. Hvad er det der? Du sidder sådan her. Vil du hjælpe mig? Så lige holde fast der. Sådan, så strækker vi ballonen. Hvad siger I? Du er faktisk forkert. Er det den forkerte ende? Ja, godt, så tager vi den anden ende. Aha, sådan er jeg godt. Ja. Nå, nu ved jeg. Ja, tak. Lad os nu lige se en gang. Skal vi lige holde den? Så skal vi lige lave en ballon her. Ja, så. Ja, vi prøver lige igen. Du glemte at vende snuden. Godt så, vi vil logge. Ja, det var fint. Så kom du herhen. Mille! Du må da ikke sidde på scenen. Hun tager tøj på scenen. Nej, vi skal ikke have nogen på scenen her. Jo. Sådan, prøv lige igen. Kan du holde den? Happy! Hvad tror du, hvad det giver? Der er engang prøvet at lave ballon, det var helt selv. Nej, jeg ser. Jeg Jeg prøvede at føre en blæksprut, og jeg prøvede at lave det er svært. Ved du hvad? Det er ham der, Robin Hood. Ja. Det er faktisk mig. Nej! Så der du... Nej, det gør du Lige prøv at høre. Sådan en her, ved I hvad det er? En slange. Nej, ikke over. Ja, lad os lige se en gang. Det kunne det godt være. Det kunne faktisk også godt være sådan en her. Et spejl. Hvad siger I? Ja, det kunne det godt være. Det kunne også være sådan en her. Bip.
Et mikroskop. En lup. Kunne det godt være. Men det kunne også faktisk godt have været sådan en her. Det kunne det godt have været. Det kan faktisk godt være sådan en her. En mikrofon. Hallo. Hvad tror I det er? En mikrofon. Det kunne faktisk godt have været. Men i virkeligheden, så tror jeg faktisk, det er sådan en her. Prøv at se. 1, 2, 3. Ja, jeg ved det. Mathilde skal have. Mathilde? Hun skal have slangen. Svane. Må jeg få den af? Hallo? Det kan Ja, det er søde børn, som ballon i dag. Fordi, mine damer og herrer, der skal ikke være nogen smalle steder her til Mathildes fødselsdagsfest. Nu kommer der noget, der er en lille smule farligt, men hvis man undgår at være bange, eller blive bange, så kan man lige gøre sådan her. Vi skal lige lave lidt larm. I skal ikke gå i gang med at sige til, når det kommer. Ja, bare rulle, der sker ikke noget. Han har øvet det, Mille. Der sker ikke noget. Jeg har set en jonglere med saven, og det gør sgu ikke noget. Ja, bare roligt. Lad os så prøve at se på det. Hvis I lige klapper. Og han skal en pige på 3 år, han kan ikke bare sådan her. Han kan spise den der! Nej, han turde luft ud af den! Han turde luft ud af den! Han turde luft ud af den, og det var ikke godt. Det kan man høre. Han turde luft. Stop! Det er ikke forbi nu. Ej, Mathilde, du er en god stryge. Jeg tror, hun er der med Mathilde. Og det er te. Toilet. Stop, så skal vi lige bruge frivillig her. Der er frivilligt der Nu gælder det om, at I er meget, meget stille. Og du står her, og du holder meget, meget godt øje. Du skal stå ved siden til sådan der, ja. Det her lille stykke toiletpapir. Og det er altså bare toiletpapir. Det tager jeg nu. Og godt øje med det. Og så lægger jeg det over den hånd der, og så skal du gætte bare for en hånd det er i nu. Ja, vi prøver lige igen. Jeg har et stykke nyt her. Hvad var det bare nu, du hed? Erik. Du kigger over, når du godt øjner toiletpapir den her gang. Når det er derovre, så skal du kigge derover. Når det er derovre, så skal du kigge derover. Så lægger jeg det i hånden igen. Og så er det, vi siger, hvor er det? Tror du? Er du sikker? Ja, der. Nej, fordi han har en af de der hænder. Hvad så med den hånd her? Erik, du får godt bukke, så klapper de alle sammen. Ja, det er flot, så du bare med den. Det var rigtig godt. Nej, det er det ikke. Det her det er ikke de brændende fakler. Det her det er bare fakler. Ej, hvad siger du?